motorvejen nordgående, hvor der er kø kort efter tilkørsel 35 Haslev. Presset det er lettet frem mod Lellinge, men turen ind ad Køge Bugt motorvejen, det foregår i de lave gear. Det er trillekø det meste af tiden, og så er der stadig kø på Slimmingevej, altså når du kommer fra frakørsel 34 Herfølge og så videre ud til rute 151 Vordingborgvej gennem Herfølge by, og så er der også pres på Vordingborgvej og Ringvejen i Køge. Til gengæld så er det lysnet gevaldigt op på E20 Vestmotorvejen mod København. Der er stadig noget kø omkring 34 Borup, og også på frakørselen Borup til rute 150 Ringstedvej. Så har vi netop fået melding om, at der skulle være sket et uheld på E20 Vestmotorvejen. Det er mellem Saltby Rasteplads og sammenflætning i Køge, og der skulle være et enkelt spor spærret. Det er, hvad vi ved lige nu. På rute 150 Ringstedvej, der er kø frem mod Ejbyvej ved Vebbedrup, og så i begge retninger frem mod Sydmotorvejen. På Holbæk motorvejen mod København, der er der trængsel fra Roskilde Øst og videre mod motorvejskryds Tåstrup. Så har vi det uheld, der var på rute 265 Næblevej i Reykjene syd for Præstø. Her fortæller politiet, at det er overstået, og trafikken ruller fint igen. Rute 23 kø fra Birkenegård til Kalundborg. Rute 57 det er kø frem mod Heddestrup og videre til Holbæk motorvejen. Og til sidst så kører der fortsat ingen tog mellem Næstved og Ringsted. En kæmpe er blevet gravet over. Der er indsat togbusser, som kører hver hele time fra henholdsvis Næstved og Ringsted. For DR.dk